det er vildt, hvor lille du ser ud her. Hold nu kæft, din fucking giant. Du er bare så en lille dværg. Hvis noget er hårdt, så er det ikke værd at lave. Jeg synes, det er en rigtig god indstilling. Især til eksamenerne. Og forresten, det er ikke særlig ofte det her, det sker, men jeg har shorts på, fordi det er så fucking varmt. Prøv lige at se de her blege ben, man. What the fuck? Ah! Og nu skal jeg lige have den samme position igen. Det lyder forkert. Men jeg skal lige have fat i stangen. Oh ja. Yeah. Oh! Lad nu være med at pille mig, for helvede. Jeg kan ikke holde ordentligt fast, hvis du gør det. Du har også fået hue på. Nå, altså hvis det er det, du har lyst til at se lige nu, okay, fair nok. Nå, men hej alle sammen, og velkommen til den her video, som er en fortsættelse på sandhed og konsekvens. Nej, allerede en fejl der. Sandhed eller konsekvens med min kæreste Emma. Jeg er bedre end dig, og jeg er også bedre end dem, du lavede video med før. Udover Boller, han er min lille charme trold. Hej, Boller. Det er ikke de helt vanvittige konsekvenser, vi kommer til at se, altså... Det er virkelig den her gang, at hun får hugget hovedet af. Nå, det kan du måske godt lide. Yes. Det er sådan noget, hun tænder på. Måden vi spiller det her på igen, det er, at vi har fundet en app, og inden I begynder at fyre løs ned i kommentarfeltet, appen den hedder Sandhed eller Konsekvens, det gør den ikke. I skal søge på engelsk. Fuck, jeg laver mange fejl i dag. Truth or Dare, det er det, den hedder, og det er den øverste. Altså den, der står nedenunder, den hedder Truth or Dare Dirty, den skal I ikke tage. Især ikke, hvis Jona er. Ej. Det er fandme ulækkert. Vi har en lille krukke her. Det er bare sådan en madskål, jeg har ikke rigtig råd til den. Der er simpelthen 24 lod i, hvor 12 af dem, der står der K på, som er konsekvens. De andre 12, sjovt nok, det er et S for sandhed. Det er ikke alle, vi kommer til at gå igennem. Jeg tænker, vi tager nogle stykker hver. Og når vi ikke lige magter det her mere. Ikke at vi ikke magter jer, det er slet ikke det. Når vi bare ikke lige magter mere, vi er jo unge magter ikke ret meget. Så stopper vi der. Jeg er også gammel, ja. Morfar Christian, hej. Jeg tænker, at vi bare skal komme i gang. Ja. Uden at kigge, der får jeg lige fingrene ned. Det lyder også forkert. Jeg har fået fat i en konsekvens. Vi starter hårdt ud. Kys hver eneste kæledyr i det her rum. Altså, vi har ikke rigtig nogen kæledyr. Vil du så have kysset mig? Hvad? Tror du, jeg gider have rabies og AIDS og alt muligt HIV? Okay, det er hård afvisning inden for det første minut af videoen, eller hvor lang tid vi er inde, I don't know. Vil du seriøst ikke have et kys af mig? Nå, okay, du mener det. Du kan kysse det der. Ej. Jo. Han ligner dig faktisk lidt. Ej. Ej, ikke mere. Det går faktisk stadigvæk ondt. Altså fucking ligeglad med dig og dine fucking følelser. Vil du gerne være med i videoen, eller hvad? Jeg kan bare sparke dig ud. Eller det kommer til at gå lidt ondt med det lort der. Nå, så er det min tur. Ikke kig. Konsekvens? Fedt. Mens du lukker øjnene, så skal du dreje rundt i 10 sekunder og kysse den første person, der er foran dig. Der er kun mig. Men der er også chance for, at du får ham der. Ja, okay. Skal jeg så gøre det her? Ja, så vi kan se dig, den knold. Husker du at tælle den? Nej, det gør du. Jeg skulle lige bøvse der, sorry. Nej, jeg tæller ikke. Tæller du? 10. Du er tættest på Homer. Det var du. Nej! Ej! Nej, du vælter mit kamera. Hvad laver du? Hvad laver du? Så er det min tur. Det blev til en sandhed. Okay. Det er ikke fordi, jeg har oplevet vanvittigt meget i mit liv. Altså, hvad er det for et talent, som du ønsker, at du kunne? Et talent, jeg ønsker, at jeg kunne? Jeg vil nok sige for det første, at få dig til at kysse mig. Fordi du er min kæreste. Min kæreste gider ikke engang kysse mig. Jeg vil ønske, at jeg var en god YouTuber. Jeg vil ønske. Det er dit inderste ønske. Hey, kom ikke her og sige, at jeg er en god YouTuber. Jeg ved godt, du har bagtalt mig. Du vil ikke ønske, at du kunne flydende spansk? Jeg kan nok spansk. Dos cervezas, det er 2 øl. Det er alt, hvad jeg skal vide. Men jeg ved godt, at du bagtaler mine videoer. Så jeg vil faktisk ønske, at jeg var en god YouTuber, fordi jeg bliver ked af det. Det er også godt. Det vil jeg fandme også ønske, du er. Så god som Husum, for eksempel. Husum kan sutte min fede. Så er min tur. Hælde min skål. Kom nu! Og en kop. Konsekvens. Hvor er det fedt. Forklar den person i rummet, du mindst kan lide, hvorfor du ikke kan lide dem. Og selvfølgelig, der er kun mig, så jamen, jeg er klar. Kom med det. Okay, hvor skal jeg begynde? Altså... Hvor skal jeg begynde? Wow. Altså, du har de her ører her, det får dig til at ligne Dumbo. Du er pissegrim at se på, du er usjov, og du er mega grim. Fik jeg sagt, at du er mega grim, og du lugter, du snokker, du skærer tænder, du fylder. Jeg fylder! Hej, jeg har højt ever nogen fælde i jeres liv. Hun er fandme... Hun er lidt større end gennemsnittet. Ja, jeg sagde det. Hvad vil du gøre ved det? Så er det mig. Jeg ved snart ikke, men er du så dum? Du lugter. Ej, undskyld. Det var ikke engang med vilje. Det kom bare ud af munden på mig. Så er det mig. Dejlig kælling.
konsekvent. Masserer en anden persons skulder. Ja, tror du selv på, at... tror du selv... Masser! Jeg masserer. Der står ikke, hvordan jeg skal massere. Skulder. Der står... Skulder. Okay. Der står ikke, hvordan jeg skulle gøre det. Jeg gider ikke være med mere, hvis vi skal på den måde. Jeg går ind og slår din YouTube. Nej, det gør du ikke. Nu kan jeg faktisk min kode, fuck. Lad nu være. Hvis du gør det. Jeg bliver meget ked af det. Nej, lad være, skat. Jeg mener det. Der er lidt reklamer. Oh. Okay, hent min skål. Hvad mener du? Hent min skål. Yes. S for su. S for su. Hvad er noget, som du aldrig har fortalt nogen nogensinde? Jeg tror ikke, jeg har noget. Har dit liv været så kedeligt? Nej, jeg er bare mega ærlig. Jeg er mere ærlig end Fjell Aarhus, end nogensinde kom til dig. Wow. Det siger ikke så let. Har du seriøst ikke noget? Nej, hvad skulle det være? Min video bliver kedelig nu på grund af dig. Du har ikke noget overhovedet? Noget som helst? Nej. Det skulle lige være, at jeg ikke kan lide min kæreste. Du har virkelig godt grebet mine boller i dag. Eller at jeg knippede nabodrengen i forgårs. Oh! Og han har en større pik end dig. S. Hvad er din største drøm? Må jeg lige have lov at være? Hvad er din største drøm? Vil du ikke bare gerne have nogle monies og sådan nogle bitches? Prøv at høre her. Jeg er et moden menneske. Penge er roden til alt ondt. Ondt er roden til alt penge. Hvad? Jeg har en bitch her i hvert fald. Det er helt stensikkert. Jeg tænker en luder. Det kan du da ikke sige. Har jeg sagt? Oh! Så er det dig. En skål. Vi ses om lidt. Wait! Ah, lad mig smække. Ah, min knakke. Jeg kom til at bøje mig på en forkert måde. Stå så stille for helvede. Ah, det jeg fik en konsekvens. Ah, en muskel, der lige sad forkert. Ah. Jeg skal kramme hver eneste person i det her rum her. Ah, det vil jeg gerne. Ja. Jeg tror, vi tager den sidste nu, fordi min krop kan snart ikke holde til mere. To sidste. Ja, altså, vi tager lige en rundt hver, selvfølgelig. Mm-hmm. Du skal jo ikke snydes. Jeg er en sød kæreste. Ed. Vil du ikke? Jeg slutter af med sandhed. Vent! Jeg skal lige op. Hvem var dit første kys? Det første kys, det vil jeg slet ikke tænke på. Du skal sige det, eller så er du en kylling. Var det din mor? Din far? Din hamster. Jeg tror godt, folk ved, hvem det er. Og jeg væmmer det mere, end jeg væmmer, at jeg er sammen med det her nu. Var det en stor, fed kalkun, der tabte alle fjerne? Det kunne hvad? Jeg tror, vi lader den ligge der. Selv mig. Ja, og den her gang, hvad henter du den? Skål. Nej, hent min skål. Kom nu. Hent min skål. Oh. Kom så. Lad mig med at kigge ned. Står der, altså. Yes. Hvad er dit længste relationship, altså mit længste forhold? Det må nok være den her hånd her mellem mig. Tykke tøm. Elsker den her hånd. Han er den bedste, jeg nogensinde har været sammen med. Excuse me! Desværre blev vi nødt til at slå op dengang. Den her fucking Kai kom ind i mit liv. Jeg tror, vi slutter den af herinde. Mit hjerte, det bliver helt knust. Jeg håber, I kunne lide den her video. Og hvis I kunne, så må I meget gerne smide videoen et like, så jeg ved, at det her er noget, jeg skal lave mere af. I må også meget gerne tjekke beskrivelsen, hvor I kan finde mine sociale medier. Instagram, Facebook og Twitch. Der vil også være... Jeg ved ikke helt, om du fortjener at få et shoutout i dag. Jo, jeg gør så. Jo, jeg gør så. Åh, oh, fuck, du lugter. Ja. Au! Der vil være en... Jeg var lige ved at sige, der vil være en kanal til min kærestes link. Der vil være et link til min kærestes kanal nede i beskrivelsen. Stort et. Du får sådan en lille link. Så en kæmpe, kæmpe stor en. Jeg laver mellemrum mellem hver bogstaverne, så de skal skrive dem ind op i URL'en. Nej. Okay, fint. I hvert fald, tusind tak fordi I så med, og så ses vi selvfølgelig i min næste video. Og nu er du gerne vil sige, inden vi slutter. Du er en pølse og en numsefisk. Du er en numsefisk, der har en pølse inde i sin numsefisk. Jeg står over nu. Jeg mangler ikke mere.